her er jeg, Hans Vendelbo Bøger. Vendelbo er navn, men født lige lidt syd for fjorden. 48 år, venstrehåndet. Men er det vigtigt? Nej. Giv mig et minut af din tid, og jeg vil fortælle, hvorfor det er det hele værd. Oprindeligt er jeg læreruddannet fra Skårup Seminarium på Sydfyn. Men inden nåede jeg både at rejse jorden rundt, eller det vil sige halvvejs og tilbage igen, og blive gift med Lisa. Efter seminariet kaldte efterskoleverdenen. Først på Mors og siden i Horne, hvor jeg bor i dag. På Horne Efterskole var jeg med til at grundlægge rejse- og kulturlinjen Horne Explorer, der hvert år rejste til Nigeria i Afrika. Men jeg arbejdede også med at brande skolen gennem medier og gedint PR-arbejde. Hvilket gjorde, at nordjyske medier headhuntede mig til at lave lokal journalistik og ugentlige klummer i flere af deres ugeaviser. Efter 10 år i skoleverdenen skiftede jeg fokus og blev ansat i Kirkens Korshærs varmestue i Nørresundby. Men efter nogle år trak PR- og kommunikationsarbejdet igen. Denne gang for Lindholm Sogn, hvor jeg blev ansat som koordinator, PR, kirke- og kulturmedarbejder. Her tilrettelagde jeg og koordinerede jeg kirkens mange arrangementer. Jeg planlagde foredrag og studieture, lavede dagsordner, styrede møder og tog referater. Ligesom jeg også selv stod foran og gennemførte mange af arrangementerne. Og så sørgede jeg som altid selvfølgelig for hyppig omtale og visuel kommunikation. Blandt andet stod jeg for alt layout af sognets plakater og blade i InDesign. Og senest har jeg arbejdet som historiker og researcher for blandt andet Danmarks Radio med en tv-dokumentarserie og en bog til følge. Men nok alt det kedelige. Du spørger sikkert, hvad laver en flot fyr som mig i sin fritid? Ja, udover at nyde solnedgang i en god film og en mørk øl, så kan jeg godt lide at nørde og samle på gamle Anders And-blade. Holde foredrag rundt om i hele landet om alt fra det danske sprog, mine rejser og en for længst afdød lægemissioner. Køre på mountainbike i skoven. At spille på alt, hvad der kan spilles på. Optage og redigere video. Klæde mig ud og at rejse. Så hvorfor vælge mig ud af jordens 7 milliarder mennesker? Jo, med min sproglige tæft og gode kommunikationsevner, både på skrift og gennem billeder og layout, og med min sunde tilgang til kunder, gæster, klienter, kolleger og leverandører, er jeg god til at opbygge og skabe relationer og kommunikere lige præcis dit budskab. Jeg vil gerne arbejde i et firma eller en organisation, hvor jeg kan bruge min kreativitet og arbejde med mennesker, kommunikation og formidling. Det lyder måske lidt corny, men jeg er overbevist om, at jeg fra dag 1 kan gøre en forskel i jeres firma eller organisation. Er du interesseret i at vide mere, så tøv ikke med at kontakte mig. Hent mit fulde CV eller klik forbi min hjemmeside. Tak.